Forældelsesfristen den løber først fra tidspunktet, hvor hun bliver sygemeldt. Forældelse det fylder mere og mere i forsikringssager gennem de sidste 10 år. Der kom nemlig en ny lovgivning, hvor reglerne på nogle områder blev strammet. Men selvom at der er tale om gammel skade, så er det altså ikke altid, at man skal forlade sig på, at der kan være indtrådt forældelse. Vi har lige fået medhold i en sag i landsretten, hvor det er mere end 17 år siden pågældende kom til skade. Hun forsøgte faktisk at arbejde efter den her ret alvorlige ulykke og hængte i en årrække. Hun fik et flexjob. Hun fik også noget erstatning for erhvervsevnetab. Men det gik sådan, at flexjobbet simpelthen viste sig at være for optimistisk en løsning. Hun kunne ikke klare det, og over tid overgik hun faktisk til en førtidspension i stedet for. Og da hun gjorde det, så mente forsikringsselskabet altså, at hendes yderligere krav på erstatning, det var forældet. Men det har landsretten nu slået fast, ikke var tilfældet. Forældelsesfristen den løber først fra tidspunktet, hvor hun bliver sygemeldt fra sit flexjob, og hvor man beslutter at genbehandle hendes sag. Den normale frist hedder 3 år, men sagen her viser jo, at der kan gå betydeligt længere end det, og det skal man bare huske, når man har at gøre med forældelse.